Fra søndag den 26. juni til søndag den 3. juli 2011 afholdes endnu en gang en skoleskaklejr på Tjele Efterskole. Alle skoleskakspillere her i landet er velkomne. Hvad laver man på en skaklejr? Man giver trosvand. Og så spiller man en helvedes masse fodbold og en helvedes masse skak. Skak, det er godt. Udover fodbold spilles der bordtennis, rundbold, hockey med mere. Vi var også i Djurs Sommerland, det var også sjovt. Entréen til Djurs Sommerland er inkluderet i de 1400 kroner, det koster at deltage på hele skoleskaklejren. Det er sommerlejr, fordi det er sjovt. Og aktiviteterne og sammenholdet, det er også sjovt og godt. Og maden er okay. Og undervisningen er god. Det er den, ja. Der er god mad dernede, jeg kan godt lide det. Det tror jeg, de fleste børn kan lide i hvert fald. Årets cheftrænere er Danmarksmester Allan Stig Rasmussen og international mester Claus Berg. Jeg er med på Tjele Sommerlejr, fordi det er sjovt. Tjele Sommerlejr er fedt, fordi at, vi er mange samlet, der godt kan lide skak. Og så er tid til en masse sport og sjov og andet ved siden af os.